Her på døren bag mig til Slotskirken i Wittenberg, ja, det var her hele dramaet begyndte, da præsten Martin Luther slog sine 95 protester op på kirkedøren og startede reformationen. Næste år, ja, der fejres 500 års jubilæet, og det er allerede startet nu, for i morgen der genindvies kirken med dronning Margrethe som gæst, og dronningen er en helt speciel gæst. Det er nemlig vores majestæt, der har broderet det meget fine alterforhæng til Slotskirken, og det afsløres i morgen. Vil de ikke fortælle os om, hvordan de fik den opgave? Jamen, jeg blev spurgt for, det må snart være... Det må snart være godt 2 år siden, jeg blev spurgt, og jeg ville, og jeg sagde, at jeg ville tænke godt over det, og det var nogen tid, før jeg besluttede mig. Og det, så var jeg sikker på, at jeg måtte i hvert fald ned og opleve Wittenberg, fordi jeg har aldrig været her. Og så jeg var i Wittenberg i maj i 15, og så mødte de mennesker, der står bag kirken her, og så kirken, som er under restaurering. Og tænkte, at det kunne jeg godt tænke mig. Det ville jeg godt sige ja til. Det er nu, men det er jo flere hundrede timer, så det er jo ikke bare en lille pude, som vi hidtil har set dem lave. Nej, jeg har jo lavet andre ting, der fylder noget i hvert fald, men det er jo, altså... Jeg synes, at det var, hvis det skulle være det sådan, som jeg havde lyst til, at det antipendium skulle tage sig ud, så kunne jeg se, at så var det, så skulle jeg selv sy, og så tænkte jeg, det kan jeg da godt, det kan jeg da bare gøre. Altså, så må det tage den tid, det havde. Det skulle. Jeg skulle, vidste jo, at jeg havde deadline den 2. oktober 2016. Og så mange timers, og så næsten 2 års forberedelse, det skal så overgives, eller gives videre i morgen. Det var spændende at se det og færdigt i kirken, for det har jeg ikke oplevet. Og det glæder jeg mig til. Og det bliver, så håber jeg, at folk vil kunne forlis med det i et langt løb især. Så de har simpelthen ikke set det selv hængt op derovre endnu? Nej, det har jeg ikke. Ja, det venter. Det må vente til i morgen. Er de ikke helt vildt spændt? Jo, jeg er meget spændt, det må siges. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.